På sigt så skal det jo gerne ligne en egetræsk karm her, og der er vi jo nået her til at lave årene i kerntræet her i det her stykke træ her. Og så skal det så have noget lasur ovenpå, sådan så der rigtig kommer til at ligne træ bagefter. Det er jo ikke fordi, det vælter med sådan en type opgaver i København, så det er jo noget særligt, især med den historie, Arbejdermuseet har. Så var vi jo bare rigtig, rigtig glade, da vi fik opgaven, fordi så skulle den have gas, ikke? Sten og Steffen, de er i gang med at marmorere faktisk, og det er jo der, hvor man prøver at imitere en marmor simpelthen. Få det til at ligne marmor, og så er der forskellige teknikker, om det skal være meget naturalistisk, eller om det skal være det, vi kalder mere barokt. Der er jo mange lag i sådan en marmor, der er jo den der bundfarve, og så er der undermarmorering, og så laver man så topmarmorering, hvor man går ind og laver de der små fine årer, som Sten laver meget fint her. Den er jo endnu mere barok for neden her, ikke? Den er sådan, vi kaldte lidt cirkusmarmor i starten, fordi den var så voldsom. Men så har vi givet den noget lasur og nogle lak ovenpå, så den blev dæmpet en lille smule. Den gamle, der har været for 100 år siden der, så har man ligesom, så vi ligesom skulle prøve at følge noget af den stil der, uden at det blev lige så voldsomt. Så der har vi jo fået lov til at lave det lidt på vores måde der, ikke? Herovre der har vi en E60 ådring, og der bruger man sådan en lys okkerfarve i bunden. Og så går man også ind med en lille pensel, hvor man lægger årene ind i, og så lader man det tørre, og så kommer man med en laserende farve ovenpå, som man så trækker på og fordriver lidt og laver lidt forskellige teknikker i, og så får man det der træluk der. Altså, der er virkelig mange processer i det. Vi skal over det mange gange i forhold til bare at male en karm, ikke? Og man skal have tålmodighed, og tingene skal tørre og sådan noget, ikke? Eller så krakelerer det, så man skal virkelig tænke sig om. Det er ikke bare lige. Jamen, vi når det, for det skal vi jo på grund af, at museet har det som krav, at vi skal være færdige.